Nu har vi godt nok hilst på hinanden før, men jeg vil godt starte med at sige på kamera hej og velkommen til, Lasse. Tak. Og tak fordi du gad at snakke med mig i dag. Så du lige starte med at fortælle lidt omkring, hvem du er, og hvorfor det er, jeg gerne vil interviewe dig i dag. Jo, jamen jeg er 28 år, og så er jeg Superliga-dommer, og der er jeg på deltid. Så jeg bruger rigtig meget af min vågne tid på at være fodbolddommer. Og forhåbentlig også kan det her være med til at brede det lidt ud, så vi også får endnu flere fodbolddommer på alle mulige plan. Ikke nødvendigvis nogen, der er helt til tops, men også nogen, der dømmer den bredde fodbold, der er, og som vi alle holder af. Helt sikkert. Hvad laver du, når du ikke er fodbolddommer? Jamen, jeg er det på deltid, og så er jeg så deltids skolelærer. Så jeg prøver at kombinere de to ting. Er det svært at få en hverdag til at hænge sammen, eller? Ja, det er det til tider. Altså, der er presset dage i dommergerningen, men jeg har en god skole, jeg er på en god skole, og de bakker mig op i forhold til, at jeg skal have fri på de tidspunkter, hvor jeg skal bruge min tid på dommergerningen. Så det handler lige om lidt tilrettelæggelse og lidt skemalagte ting, ja. Men det er også vigtigt, at dine arbejdspladser, de faktisk er fleksible i forhold til det. Ja, meget. Og det har vi heldigvis en god forståelse for hinanden der. Fedt. Og kan du fortælle lidt om, hvad niveau du dømmer på? Nu siger du Superliga, dømmer du andet også? Ja, men altså, det er jo primært Superliga. Jeg dømmer første division nogle gange. Og det hænder også, hvis der virkelig er pres på, at jeg godt kan tage en breddekamp i ny og næ, hvis der virkelig er behov for det. Men det er primært Superliga, både som hoveddommer, som var og som fjerdommer. Kan du fortælle lidt om, hvordan du kom i gang, og hvor du blev uddannet som dommer i første omgang? Ja, altså jeg blev uddannet, da jeg var 15 år. Og det er så også alderen, det er så det yngste, man kan være som dommer. Og hvorfor kom jeg i gang? Jamen altså, jeg har faktisk altid haft sådan en eller anden fornemmelse af det der med at være dommer, da jeg selv var de der 12, 13, 14 år og synes, det var spændende. Så jeg sådan spurgte lidt ind til det i den klub i Holstebro, jeg var i. Altså, hvad kan det lade sig gøre? Og så hjalp de mig egentlig med at få kontakt til det og komme på en uddannelse. Det var i Vildbjerg. Så jeg havde sådan lidt fornemmelse af, da jeg selv spillede det der dommergerning, det synes jeg egentlig er spændende også fordi jeg kunne nok ikke nå Superligaen som spiller, så det var lidt anden vej. Ja. Man starter jo altid som breddedommer på det laveste niveau, men du er nået nærmest til det længste man kan på ugentlig plan. Det højeste niveau i Danmark i hvert fald. Hvordan går man fra at være breddedommer til Superliga-dommer? Hvad går man igennem der? Jamen, altså det er først og fremmest det hårdt arbejde. Altså du skal have. Altså jeg synes jo den vigtigste ting som dommer, det er at have en forståelse for hvad vil spillerne. Fordi du kan være nok så god til fodboldloven, men hvis du har en forståelse af hvad spillerne vil, så altså det er det vigtigste for mig. Så have en forståelse for det, altså bare hele tiden have en dedikation til at vi bliver bedre. Og så handler det om, når du dømmer på bredde, altså nogle gange så har du en ude og kigge på dig, en mere rutineret dommer, der skal vurdere dig. Og hvis du kan imponere ham, så er der mulighed for at stige i gradet. Og hvad kan man sige, det har jo så ført mig hele vejen op. Det var gået rimelig godt, så der bliver du vurderet nogle gange, og der skal du så imponere. Så man har en masse kampe, som man dømmer, alene, og så en gang imellem, så kommer der nogen ud for at se, hvordan står det til. Skal man op eller ned i niveau? Ja, okay. Og der får man en meget formel snak bagefter i forhold til, hvad synes de, og hvad synes jeg? Altså så sidder vi lidt ligesom vi gør nu og evaluerer kampen, og hvad gjorde du godt, og hvad kan forbedres. Så det er både sådan en, er han klar til næste skridt, men det er også i forhold til, at hvordan bliver du bedre, så du er klar til næste skridt. Så næste gang jeg ser dig, så er du helt klar. Så det er jo sådan en læringssamtale, man har. Hvornår fandt du ud af, at du sådan realistisk ikke kunne blive fodbolddommer? Fordi jeg antager, de fleste, som starter som dommer, de ser det som, altså det er jo det allerfedeste, men er det egentlig realistisk? Hvornår fandt du ud af, at det kan faktisk godt lade sig gøre, at jeg kan nå dertil? Ja, men altså, jeg tror, jeg sådan rimelig hurtigt synes, det var sjovt, og synes, det her, det er spændende. Altså, der er noget leder og management, man skal have, og det er jo sindssygt spændende. Og jeg kan faktisk huske helt tilbage, vi har nok dømt et halvt år eller sådan noget. Der sagde jeg allerede, det her, jeg vil i Superligaen.
Og dengang, hvor man kun var 15 år, ikke? Og stadig dømt på laveste niveau der, ja. Nu skal vi lige se, ikke? Og det er jo sådan, det er herude i Vestjylland, ikke? Ja, rolig nu, ikke for store armbevægelser. Og jeg har heller ikke haft de store armbevægelser, men jeg har bare haft den målsætning, at det skulle det, jeg arbejde på. Og så mere og mere, altså, jeg tror først sådan reelt, at da jeg kom i anden division, tror jeg, hvor man virkelig tænker, okay, nu er der lige pludselig kort vej. Det er stadig lang vej, fordi det er jo højere du kommer op, jo sværere er det også at rykke op. Der er færre og færre, der rykker op derop. Men jeg tror, at da jeg kom i anden division, jeg tænkte, okay, altså muligheden er der. Der er stadig meget, der skal ske, men det begynder at lugte af noget spændende. Altså anden division er jo også højt niveau. Ja, bestemt. Og det handler også om hele tiden at sætte sig de delmål, der skal til for så at nå Superligaen. Fordi jeg havde det hele tiden også i bredden, nu skal jeg nå Serie 3, nu skal jeg nå Serie 2, og hele tiden havde de mål, og hvad skal der så til? Og det var faktisk først, da jeg kom i anden division, at jeg virkelig mærkede, at okay, nu er der virkelig pres på, for at du skal præstere. Og nu er der rigtig mange dygtige dommer i hele landet på samme niveau. Så det er højt niveau, men altså mere vil have mere. Så det. Selvfølgelig. Jeg tænker, det er alles mål, især når man nåede så langt, som for eksempel anden division, så vil man gerne hele vejen om muligt. Nu siger du, at det gælder om at have en masse delmål undervejs, at man ligesom siger, okay, så skal vi herhen. Hvad er dine delmål nu? Hvad er dine mål, når du er nået til det her niveau? Altså jeg vil gerne, først og fremmest så skal jeg sørge for at etablere mig i Superligaen. Altså nu har jeg dømt, i december har jeg dømt i Superligaen i et år. Så jeg skal stadig etablere mig, og klubberne skal vide, hvor de har mig. Men det er klart, så er det også næste skridt. Altså jeg vil gerne ud og dømme internationalt. Altså jeg vil gerne have et FIFA-skilt, der gør, at vi kan komme ud og dømme. Og det er jo ligesom alt andet hele vejen op til. Der skulle være en af de bedste for at kunne bevise det. Så lige nu handler det om stadig at kunne begå mig. Og så efter det, så har jeg de mål, der skal til for ligesom også at komme uden for landets grænser og dømme lidt. Hvor meget uddannelse har du taget ud over den grundlæggende dommeruddannelse, som man tager til start med? Jamen, jeg har vel været på en 7-8 sådan officielle dommerlederkurser. Og så er der, altså i Superligaen, der mødes vi jo 1-2 gange om måneden, hvor vi altid prøver at forbedre os. Så der er hele tiden sådan løbende, men sådan officielle kurser, tror jeg, det er en 7-8 stykker. Men ja, der er hele tiden mulighed for at blive bedre, også i forhold til at kigge kampene igennem og analysere egen kampe og clips og sådan noget. Så er der rigtig meget i det. Ja. Kan du fortælle lidt omkring, hvordan sådan en kamp den forløber for dig? Fordi der er selvfølgelig gerningen på banen, men der antager der sker noget før kampen, noget i pausen og noget efter. Kan du fortælle, hvordan det sådan forløber? Ja, vi finder ud af, hvad vi skal dømme om tirsdagen. Hvad vi skal dømme den efterfølgende weekend. Så vi har lige, hvis man skal dømme fredag aften, så har man jo ikke særlig lang tid til det. Men fra tirsdag eftermiddag går vi i gang med forberedelsen. Og der kigger jeg på, hvilken kamp skal jeg ud til, hvilke 2 hold er det. Så jeg begynder at kigge på de 2 holds spillestil, og er der potentielle spillere, man skal holde ekstra øje med. Og det kan både være spillere, der spiller fysisk kort, men også spillere, der har spillet for den anden klub. Hvordan vil hvordan vil de reagere over, at deres tidligere spillere kommer. Så er der rigtig meget forberedelse i det. Så skal jeg forberede mit team, det dommerteam, jeg har med, hvilken kamp bliver det. Og der fortæller jeg så dem, hvad jeg tror, det bliver, og hvad jeg forventer af dem. Og det er jo alt afhængigt af, FCK, der spiller, af det Hvidovre, Silkeborg. Altså alle spiller på nogle bestemte måder, og vi skal agere anderledes. Så sådan tirsdag eftermiddag begynder den officielle forberedelse frem mod weekenden. Og hvad så under og efter kampen? I pausen sker der noget der, udover at de holder pause? Ja, altså mange kunne tro, at vi bare sætter os ned og drikker lidt te. Det gør vi nok også især i de her måneder, men vi snakker om, hvad er egentlig gået godt i første halvleg, og hvad skal vi fortsætte med. Men også er der nogle punkter, hvor det måske halter lidt. Og det er mange gange nemmere at se udefra. Så der spørger jeg min linjedommer og min fjerdommer, hvad tænker I? Og der har de tit nogle små justeringer. Prøv lige at enten dømme lidt flere frispark til ham, eller han er frustreret, hvorfor er han det? Hvorfor kan vi prøve at få ham med igen? Ja. Så hele pausen går egentlig på lige og både mentalt, men også fysisk forberedt frem mod, hvilken anden halvleg er det, vi skal levere. Og efter kampen er det
der har vi lidt ligesom man har på breddeniveau, en der kommer og skal evaluere os, skal vurdere, hvordan vi har gjort det, både hvad der er gået godt og hvad der er gået mindre godt. Og så når jeg kommer hjem, jamen, så ser jeg kampen igennem 2 gange. Først hele vejen igennem, uden afbrydelse, og så bagefter, hvor jeg stopper op og laver nogle små clips, som jeg så kan gemme og forberede. Og der tager jeg blandt andet udgangspunkt i, hvad jeg snakker med udvikleren om, der kommer og kigger. Hvis han synes, at jeg løber for lidt, så prøver jeg at kigge på det og klippe ud, og sådan, hvad kan jeg gøre anderledes til næste kamp. Så der er rigtig meget efterfølgende også. Det er ret tidskrævende, må man sige. Det er meget tidskrævende, og der er meget analysearbejde for en computer bagefter. Ja. Og igen, det er kun for at dygtiggøre sig. Så det er spændende, men der er meget tid med det. Er det svært ikke at blive... Altså jeg tænker især på det niveau, hvor du er nu i forhold til tidligere. Du har selvfølgelig fået en gradvis... Det er jo selvfølgelig en gradvis stigning, som du siger, det tager noget tid at komme dertil. Men er det ikke svært at blive påvirket af den atmosfære, der er på et større stadion? Med mange fans, der buer og pifter af dig? Ja, altså jeg tror, vi er født og lavet noget specielt, fordi altså, jeg har det sådan, jo flere fans der er, jo mere larm der er, altså jo bedre er det. Altså jeg synes kun, det er fedt, jo mere de er efter mig, fordi det er med til at sige, okay, jeg skal sgu nok vise dem, at jeg godt kan dømme den her fodboldkamp. Så jeg synes, det er trist, hvis, og det kan jeg huske under corona, da jeg dømte i første division, det var trist, at der ikke var tilskuere. Så jo flere, jo bedre, og der har vi heldigvis en fantastisk kultur i Danmark, at folk er mange gange sure på dommeren, men langt hen ad vejen, så stopper det også der, så det er kun med til at gøre en bedre, synes jeg. Nu siger du selv, at du er dommer på deltid. Det vil sige, at der er nogle penge i det, der gør, så du kan leve. Og der er jo penge i det for alle dommer. Det gælder også på det laveste niveau, og for helt nye dommer osv. Men hvor langt skal man op, før at økonomien begynder at tjene eller at ændre sig i forhold til de standardtakster, DBU har? Jamen altså, du får for en 11-mands kamp for sådan 90 minutter, der får du 250 kroner. Og det gør du til og med Danmarksserien. Så du skal faktisk op i 3. division nu, før den stiger, jeg tror det stiger til 2.000 der. Så hele vejen til og med Danmarksserien, det er 250. Der er 250. Det er så højt niveau, synes jeg. Ja, det er det. Ja, og jeg vil sige, det er ikke penge, du gør det for. Altså, jeg dømmer, fordi jeg synes, det er pisse sjovt. Og jeg er bare glad for, at jeg kan begynde at få penge af det, så jeg også kan bruge endnu mere tid på det. Men det er klart, at breddedommerne især, de gør det jo ikke, fordi at 250 kroner, det rækker til huslejen. De gør det, fordi de synes, det er sjovt, og der er et fantastisk kammeratskab i det. Så er det ikke pengene, man skal gøre det for, men det er alt det fantastiske derude. Jeg tror, DBU de har fundet en måde, hvordan de kan ligesom sørge for, at det kun er dem, der virkelig har interessen, der når hele vejen, fordi der er nok andre måder at tjene bedre penge på, hvis man... Ja, og man kan sige, at hvis man virkelig synes, det er sjovt, så er 250 kroner faktisk også okay, fordi der er jo rigtig mange, de dømmer faktisk 4-5 kampe om ugen, og så løber det alligevel op, og hvis man alligevel synes, det er sjovt, jeg ved, og jeg brugte det lidt selv, dengang jeg var yngre, brugte det lidt som fritidsjob, ud over min interesse, og det betød, at jeg ikke behøvede noget andet job, da jeg var på SU, og da jeg gik i afsluttende folkeskoleklasser, og det betød også, at, hvad kan man sige, at jeg ligesom bare kunne have fokus på skole, og så det jeg egentlig synes, der var sjovt, og det var dommergerningen. Så det er ikke mange penge, der er i det, men man kan faktisk godt tjene okay, når man synes, det er sjovt. Som du siger, hvis man gør det flere gange om ugen, så, og det er jo noget, der også er værd at nævne, det er, at så vidt jeg forstår, så dommergerningen, i hvert fald på breddeniveau, det er skattefri indtægt. Det er det. Hvis man gør det flere gange om ugen, så kan det måske gå op og give lige så meget, som hvis man har fritidsjob, som her hvor vi sidder nu i Bilka. Ja. Jamen altså, vi sammenligner det tit med et almindeligt job ude i hvilken som helst anden branche. Fordi du kan tjene omkring det samme, og hvis man synes, det er sjovt, så er det jo perfekt, ikke? Du får motion, og det er som regel dejligt vejr, og fantastiske oplevelser, du får, så det er ikke for pengene, men der er trods alt lidt i det. Kan du lukke op for, hvad man tjener for at dømme en Superliga-kamp? Ja, men det er sådan lidt differentieret i forhold til, hvor lang tid du har dømt dig. Altså, hvis du lige har rykket op inden for 2 år, som jeg er, så hedder den, hvad hedder den helt præcis, 9.300 eller sådan noget.
Og hvis du er FIFA-dommer, så er det 12.000. Er det Superliga-kamp, hvis du er uddannet FIFA-dommer? Er det det? Ja, hvis du er FIFA-dommer, så er det 12.000, og hvis du er dømt i mere end 2 år i Superligaen, uden at være FIFA, så hedder den 10.000 et eller andet. Ja. Så det er i det spænd der. Okay. Og er det både for fjerdommeren og dommerne på banen? Nej, dommeren får det, vi lige har snakket om. Og så får linjedommeren 6.000, 7.000, og fjerdommeren får lidt over 2.000. Okay. Så der er en difference der også. Og nu sagde du startede i Superligaen for et år siden. Var det som fjerdommer, du havde din første kamp? Nej, jeg startede som fjerdommer i Superligaen, da jeg var i første division. Og det gjorde jeg i 20. Så jeg har efterhånden, det er faktisk ikke så lang tid, jeg tjekkede det. Jeg tror, jeg har 60 fjerdommeropgaver i Superligaen. Okay. Så det har jeg efterhånden prøvet nogle gange, ja. Det må man sige, det har du prøvet nogle gange. Hvis det var i 2020, du rykkede op i første division. Ja, så derfor jeg tror, det hedder 60 fjerdommeropgaver i Superligaen. Som du ved, så havde jeg lavet et opslag ind på Reddit omkring det her interview, hvor jeg havde spurgt nogle brugere derinde, hvad de ville spørge dig om, hvis det var dig, der sad her, hvor jeg går lige nu. Og der er faktisk kommet nogle rigtig fine spørgsmål, dem vil vi tage en efter en. Den, der klart havde flest likes med næsten 40 thumbs up, det er et spørgsmål, der lyder, hvordan er det sådan, at man i serie 5 kan udføre sit indkast med sirlig omhu, eller man skal udføre sit indkast med sirlig omhu, for ikke at få dømt omkast, mens man i professionel fodbold ser det mest jammerlige indkast, der er meget, meget sjældent bedømt omkast på? Ja, altså det er jo et godt spørgsmål, og det handler lidt om, lidt af det, jeg startede med, at en god fodbolddommer for mig er en, der forstår spillet. Og hvornår er et indkast vigtigt? Det er for mig, når for eksempel lange indkast, når det kommer ind i feltet. Der er det vigtigt, at ham, der laver indkast, han gør det ordentligt. Men hvis det er helt nede på egen forsvarszone, han kaster tilbage til målmanden, så vil jeg gerne indrømme, så holder jeg ikke helt præcis øje med, hvordan han gør det. Det plejer at være okay, men det er sjældent, jeg har dømt omkast, men jeg synes faktisk, at de plejer at gøre det okay. De skal jo helst være de samme regler, både i Serie 5 og i Superligaen, men for mig handler det om at få spillet til at flyde, og hvis spillerne accepterer, at det ser halvmærkeligt ud, og det går ned til egen målmand, så skal jeg også være sikker på, at det er forkert indkast, før vi fløjter om. Fordi hvad er det, jeg risikerer ved det? Det er, at spillerne bliver tosset på mig og siger, hvorfor er det, du har gang i det? Ja. Så jeg vil nødt gå ned i det her med, være helt omhyggelig med, at alle indkast er taget præcis, fordi så tror jeg, det vil ødelægge lidt af det flow, der er i kampen. Næste spørgsmål her. Jeg kunne godt tænke mig at få lidt indsigt i, hvad spillere og dommer egentlig snakker om på banen ud over spillet. Man ser dem ofte gå og chit-chat lidt undervejs. Og så spørger han, om det er bare ren kampsnak, eller om der også bliver delt opskrifter på chokoladekager. Ja, det er lidt af hvert. Altså, jeg snakker meget med spillerne, og det er også for at få dem med, og for at få lidt frustrationer ned. Jeg er den meget rolige type, så hvis der er spillere, der er lidt op at køre, og mens spillet er i gang, så kan jeg godt finde på at gå derhen og sige, hvad er det, der går der på? Ja, men du snød mig for et frispark. Ja, men det beklager jeg. Det er ikke første gang, jeg laver en fejl. Nå, så griner vi lidt af det. Så jeg prøver på den måde at få ham lidt med igen, i stedet for at ignorere ham. Så mange gange så er det sådan lidt en afvæbnende, proaktiv ledelsesredskab, vi bruger, for at få spilleren lidt ned i niveau igen. Hvis du føler, der er noget spændinger måske, eller hvad? Ja, hvis jeg kan mærke, at han er sgu sur på mig, fordi han følte sig snydt for frispark eller straffespark eller sådan noget, så kan jeg rende forbi enten med en sjov bemærkning, ja, for eksempel det med, jamen, jeg laver mange fejl, så det skal du ikke tage dig af, eller ja, det må du undskylde, eller jeg kigger på den efter kampen, så kan du lige komme ned, så kan vi lige snakke om det, eller det er der mange, der har behov for. Der er også nogle spillere, der har behov for, at man er fast over for dem og siger, prøv at høre, nu spiller vi videre, og nu gider jeg ikke høre mere fra dig. Så det er lidt afhængigt af, hvilken spiller, der er tale om, og hvordan man lige skal gå til ham. Det er sjældent, man sådan går helt ned i hyggesnak. Det kan man nogle gange, når der er udskiftning, så joker vi egentlig af og til, for også at have en lidt løs stemning. Men når spillet først er i gang, så vil spillerne også helst bare koncentrere sig om kampen. Det er jo sindssygt interessant, at de bruger så meget energi på ligesom at sørge for, at alle spillere føler sig tilpas, og at I ligesom får dem sporet ind på kampen igen, og der ikke er et eller andet mellem dig og dem. Det var interessant.
Så er der en her, der stiller et lidt langt spørgsmål. Jeg kolder det lidt ned. Han spørger essentielt set, hvorfor I vælger at ignorere nogle af de usportslige forseelser og brok, der er til jer dommere. At han føler måske, at I nogle gange er lidt for bløde, hvorfor I ikke sætter nogle lidt hårde grænser. Det man nogle gange ser, at der er nogle spillere, de får altså, meget lang snor, før at der bliver det er låst med ud. Ja. Jeg tror, det igen er lidt inde omkring det her med altså forståelse af spillet. Altså jeg er 100% bevidst om, at når vi snakker Superliga, så det spillerne og trænerne render og laver, det er deres job. Og det betyder rigtig meget for dem. Så når de begynder at virkelig at være sure, og sådan, så er det også fordi, at det betyder meget for dem. Altså det kan jo potentielt betyde jobs for dem med nedrykning, eller hvor ender de i tabellen, og der er nogen, der gerne vil sælges osv. Så det har jeg en forståelse for. Også med, at når vi møder ind til kamp, det er typisk der, hvor spillerne også møder ind, jamen, så har vi tit en snak lidt, ligesom vi har nu om, hvordan går det, og du var da god sidste kamp, eller hvad det nu kan være. Ikke? Så der har vi en rigtig god snak. Under kampen er det er alvor, og så efter kampen er vi tit op og spise, og så får vi en snak med dem igen. Så vi har et rigtig godt forhold til spillerne, og det kan selvfølgelig godt være, at det er det, der gør, at de får lov til lidt mere ind på banen. Men det er fordi, vi ved, hvad det betyder for dem. Det skal ikke komme over, og det forsøger vi at finde en balancegang på. Og det er klart, det vil jo variere lidt fra dommer til dommer. Så har jeg et spørgsmål her. Hvad du vil sige til, hvis fodbold fik nogle regler, der lignede lidt mere det, man har i rugby, hvor det kun er kaptajnen for hvert hold, der må tale med dommeren, og alle andre, de bliver sat ud på bænken, hvis ikke de siger stille. Altså, jeg vil synes, det er lidt ærgerligt. Også fordi, det der også gør fodbold sjovt, det er jo det her med ledelse, og det er også at kunne snakke med spillerne. Og mange spillere er frustrerede. Og nogle gange så kommer de hen, og det kan godt ligne, at de brokker sig helt vildt, men det er bare fordi, de er så trætte af, at de fik det der frispark. De er så trætte af, at der ikke er hjørne. Og så snakker man stille og roligt med dem. Så er de, enten så får man et smil, eller så, det skulle i orden. Altså jeg vil bare gerne have frispark. Ja, det er i orden. Og så snakker man på den måde. Så jeg tror, det er med på at holde kampen et vist niveau. Og hvis de ikke måtte tale til mig, så tror jeg i stedet for, at det kunne udmønte sig i at der sådan aggressioner kommer ud i tacklinger, eller flere verbale angreb, og det vil betyde flere kort. Så jeg synes, vi har fundet et fint leje herhjemme i Superligaen med, at alle må egentlig tale til os, så længe det er på en fin måde, og så længe at vi trods alt har respekt for hinanden. En anden ting, jeg lige glemte at nævne, det er, at han også spørger ind til omkring det her med, at dommeren kan broadcaste på tv med mikrofon, som faktisk kan høre, hvad der bliver sagt fra dommeren ved spilstop og sådan noget, antager jeg. Jeg er faktisk ikke helt sat ind i rugbyreglerne. Det var der flere, der spurgte ind til det her specifikke med, at der er noget mere indsigt i, hvad siger dommeren egentlig på banen, og hvad har de her tanker? Ja, altså det er jo sindssygt interessant, fordi det er jo, vi er jo begyndt lidt med det i forhold til, at vi er blevet i gang med at lave et program, der hedder VAR-rummet, hvor man får indblik i nogle af de her VAR-situationer, hvor man får lyden med. Og vi vil også gerne være mere åbne i Superliga-gruppen. Vi har også set flere interviews fra os dommere, der går ud og snakker efter kampen og forklarer nogle kendelser. Jeg tror, vi skal passe på med ikke at gå helt over i den anden grøft, hvor vi kommer til at blive for meget, hvor det måske bliver for meget et produkt af, at det også skal være sjovt. Altså, fordi vi har nogle kendelser nogle gange, hvor vi skal være virkelig skarpe, og hvis vi både skal kunne formidle det ud til seere og kunne virke 100% sikker i alt det, vi gør, så tror jeg, at vi er lidt ude på et skråplan. Så jeg synes, det er godt det her med, at vi får indsigt i nogle af de vigtige kendelser, og får optaget lyden og får frigivet den i VAR-rummet blandt andet. Men jeg synes, vi har passet på med ikke at gøre for meget live. Det tror jeg var lidt et skråplan. Men du føler sådan nogle ting, som for eksempel de her programmer, de laver, sådan et program, som Viaplay laver her, det er med til at give en god indsigt? Ja, det synes jeg. Altså, jeg har kun, for alle dem, jeg har snakket med, hørt positivt om det. Og det er også med til at give et indblik i hvad er VAR egentlig, fordi det kan være komplekst og svært at forstå, men det her, det giver forhåbentlig lidt en lille indsigt i, hvad VAR-rummet, hvad der egentlig sker derude. I forlængelse af det, så har jeg et spørgsmål her. Der er en, der skriver, jeg vil spørge ham, hvad han synes, om han synes, det er blevet nemmere og sjovere at være dommer efter indførelsen af VAR, og også din generelle holdning til VAR. Jamen altså, jeg sammenligner lidt VAR med at have en forsikring.
Altså den er super rar at have, men jeg håber aldrig at komme til at få brug for den. Fordi hvis jeg skal lave noget om på grund af VAR, så er det fordi, jeg har lavet en fejl i første omgang. Og det er jeg træt af. Men når det så er sagt, så er jeg glad for, at vi potentielt får et straffespark, som jeg måske har misset, i stedet for at stå på alle overskrifter dagen efter og få at vide, hvor dårligt er det har kostet mesterskab eller nedrykning. Så det er en forsikring, der er at have, hvis det skulle gå galt på banen. Jeg håber ikke, at jeg får brug for det, fordi det er stadig på banen, det er vigtigst. Men jeg er rigtig glad for, at jeg har den backup, sådan at jeg ikke er kampafgørende for nogen hold. Og om det er blevet sjovere, altså, det er i hvert fald blevet mere, vi kan i hvert fald nørde meget mere ned i det, fordi også det med at være VAR-dommer er sindssygt nørdet. Altså det er jo lidt ligesom at se en fodboldkamp, hvor du virkelig nørder ned i de små detaljer, og det er interessant. Så jeg ved ikke, om det har gjort det mere sjovt, men det er i hvert fald mere interessant, og man har fokus på nogle lidt andre ting. Jeg kommer lige med noget tilføjende. Jeg synes ofte, jeg oplever, når jeg har set fodboldkampe med folk, hvor de føler, at de er uenige i VAR-dommerens beslutning. De føler, at det er åbenlyst, hvad der burde være dømt, når man sidder bag skærmen. Hvad sker der i VAR-rummet? Hvad er din erfaring? Jamen altså, man kan sige, hovedsendelsen af, hvorfor er VAR her? Ja. Det er jo for at redde åbenlyse fejl. Så det vil sige, clear mistakes, dem kan vi redde. Og det betyder ikke, at vi skal ind og rette fejl som sådan, men det er de helt åbenlyse, hvor man siger, okay, vi kan ikke leve uden det her straffespark, eller vi kan ikke leve uden det her røde kort. VAR kan godt sidde derude og tænke, det ligner måske et lille straffespark, men er det åbenlyst forkert ikke at dømme det? Det er jo det, de hele tiden skal gå ind. Ja. Så derfor er der måske nogen derhjemme foran i tv-stuen, der godt kan tænke, det ligner et straffespark. Men VAR skal sige, at det er en åbenlyst fejl. Og det er der, hvor vi kommunikerer. Så det vil sige, hvis jeg har afvist et straffespark, så siger jeg i headset ud til VAR-dommeren, jeg har set, at der er en lille berøring, jeg synes ikke, det er nok for mig. Og så skal han jo gå ind og modbevise det. Så hvis han kan se, ja, der er en lille berøring, men er det en stor berøring? Nej, og Lasse har set den lille berøring, så er det ikke en åbenlyst fejl. Ja. Så det er det her med at nørde ned i, hvornår er det en åbenlyst fejl, og hvornår kan vi ikke leve uden, at det her det bliver rettet, eller i hvert fald dommer kommer ud og ser det igen. Ja, er det fordi, jeg er på noget tidspres også, når jeg sidder ved VAR-rummet? Jamen altså, i bund og grund skal vi have den rigtige kendelse, men det er klart, fansene vil jo også gerne have, at det ikke tager halvdelen af kampen. Ja. Så vi arbejder mest effektivt hurtigst muligt, hvor det effektiviteten er stadig højsædet. Altså vi skal have de rigtige konklusioner ude fra VAR-bilen af. Yes. Der er en skriver her, hvis du kunne lave en regel om, hvad skulle det så være, og hvorfor? Lave en regel om. Jamen altså, jeg vil sige, noget af det, man måske bliver kritiseret mest for af spillerne, især det hold, der er bagud, det er jo det her med at målmanden har bolden i for lang tid i hænderne. Altså jeg ved også, der er jo kommet lidt snak om det, at det er sindssygt svært at tolke ud på banen, fordi det er klart, at hvis man har haft bolden i 8-9-10 sekunder, så er det for lang tid. Men hvornår skal du fløjte for det? Så jeg ved ikke rigtig, hvordan den laves om til, men det er klart, at når du står i fodboldloven 6 sekunder, så er det jo det, der er. Men der står heldigvis også i fodboldloven, at vi ikke skal dømme for bagateller. Så hvornår er det en bagatel, det er jo sådan lidt. Så der kan måske kigges på det, og hvornår det er, for det er der genstand for meget diskussion omkring. Så den her regel med målmanden, og ja. Er det anderledes svært at få noget flow i spillet i Superligaen? For du ved godt, du har hundredvis af kampe under bæltet, men er det anderledes i Superligaen at få det her flow i spillet, end det er på det lavere niveau? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Altså jeg synes heldigvis, vi har fundet et leje også i forhold til VAR, at det ikke er det, der går ind og ødelægger flowet, og altså spillet går ind i hurtigt, og ja, der er jo bolddringer det hele på, så jeg synes egentlig, at vi har fundet et fint flow, og jeg synes, vi har et godt produkt i Superligaen. Jeg synes, det er et fedt produkt, der er, også i og med, at der kommer rigtig mange fans på stadion de seneste år, at produktet og flowet er egentlig som det skal være, synes jeg. Så
Du mener, fodboldkampe i Superligaen, det som helhed er et godt produkt? Ja, det synes jeg. Altså, jeg synes Superligaen er et fedt produkt, og det synes jeg, fansen er med til at skabe. Fordi uden fans på lægterne, så var det ikke særlig sjovt, tror jeg. Det fik du lov at opleve i første division der under coronatiden? Ja, det var det, og det er jo som at dømme en eller anden træningskamp ude på bane 28-agtigt, ikke? Altså uden nogen tilskuere, så det vil man ikke ønske sig tilbage til. Så jeg synes, vi har et godt produkt, og det synes jeg alle er med til, især fansen, at skabe. Jeg tror, det var det for Reddit i den her omgang. Og tak til alle, der havde stillet spørgsmål derinde. Det var virkelig fedt. Jeg mener, at i breddefodbolden, der har man som dommer sådan nogenlunde frihed til selv at vælge, hvilket tøj man vil have på. Selvfølgelig skal det stadig være dommertøj, men så vidt jeg har forstået, så længe det ikke er en farve, der er man til spillernes, så er der egentlig frihed til at vælge. Er det også tilfældet på højeste niveau? Ja, altså vi har jo Hummel, og vi har 5 forskellige sæt med forskellige trøjer. Og det plejer at være sådan i Superligaen, når man er blevet påsat kamp af tirsdag, så onsdag eller torsdag, så er der en af primært hjemmeholdet, der skriver til mig, hvad de 2 hold stiller op i. Både med målmænd og med markspillere, hvad farver de har på. Og så kan jeg så vurdere, hvilken der passer i, som jeg går i. Så der kigger jeg på holdene, hvad vil de gerne spille i, og kan det gå op? Ja, det passer. Så passer det med, at jeg kan gå i gul eller sort eller hvad det er, så passer det på den måde. Har du en favorit? Altså jeg kan godt lide sort, fordi det er sådan lidt gammeldags, ikke? Altså, ja. At sort, det er jo lidt dommerens farve, så sort, den synes jeg plejer at dømme godt i. Ja. Som du selv nævnte, så noget af det allerførste interviewet, så er der jo lidt en mangel på breddedommer. Og der er faktisk ikke bare lidt mangel på breddedommer, faktisk meget mangel på breddedommer. Og når jeg siger breddedommer, så mener jeg dommer, som dømmer på børn- og voksenniveau, men på amatørniveau. Hvad betyder det for spillet, at der ofte bliver dømt kampe, eller i hvert fald nogle gange bliver dømt kampe, uden en uvildig dommer? Jeg synes jo, det er sindssygt ærgerligt. Altså, jeg synes jo, det er den fedeste hobby at være være dommer, og også breddedommer. Altså, jeg nød det jo dengang. Altså, jeg havde et mål om at skulle til toppen, men jeg synes, at alle kampe var fede, og bare det at komme da man var i Serie 2 og få lov til at dømme med linjedommer. Altså, det kammeratskab, man får, og sidde i omklædningsrummet bagefter. Så der er det her, det er selvfølgelig ikke lige så stort, som når man er på et fodboldhold, men du har de her små omklædningsrum, hvor du hygger helt vildt, og du er til dommersamlinger, hvor du får nye bekendtskaber. Jeg vil sige, nogle af mine bedste kammerater i dag, og som jeg snakker allermest med, det er andre dommere, som jeg har lært at kende igennem dommergerningen. Så du får nogle fede venskaber, nogle fede oplevelser, nogle fede lederkompetencer, altså som jeg har brugt i mine, når jeg har søgt job, og også blandt andet det, som jeg har brugt i da jeg skulle søge lærerjob. Du får nogle fede kompetencer på den måde også, så jeg synes, det er ærgerligt, at vi mangler, fordi folk tror, at vi bare er nogen, der får skældt ud, og det ikke er sjovt. Men når man først er i det, jamen, så synes man sgu også, det er sjovt. Altså, både det inde på banen, men også det kammeratskab, det giver. Jeg synes næsten alle breddedommer, jeg nogensinde har talt med, de nævner, at ja, selvfølgelig er det en ting, det her med, at spillere og trænere og også nogle gange fans er utilfredse, der kommer nogle tilråb, og man bliver stukket lidt til, men det er sådan en lille ting i det store billede. Det er det også. Altså jeg har, det kan jo tælles på en hånd, hvor mange sådan dårlige oplevelser ude på stadion jeg har. Og når du har dem, jamen, så har du heldigvis rigtig gode kollegaer. En god dommerklub, der bakker dig op, som du kan snakke med og sige, jeg har været ude for det og det, hvad skal jeg gøre? Jamen, så hjælper de med, hvis der skal indberettes noget, eller hvordan kommer vi ovenpå igen. Og der har aldrig været noget, hvor jeg har tænkt, nu stopper jeg, eller der har vi aldrig været ude. Så ja, 99,5% af alt, det er jo fede oplevelser, gode kammeratskaber. Så de der små enkeltstående, som medierne desværre skriver om, som noget af det eneste, det er jo det, folk ser, og tror, at det er halvdelen af tiden, men sådan er det heldigvis ikke. Nej, heldigvis ikke, og det er jo et godt eksempel på, at man kan lave både karriere ud af det, men også bare at have en hobby, man synes, der er mega fed, og så endda kunne tjene nogle penge på det, det er jo bare endnu bedre. Ja.
Lasse, tusind tak, fordi du vil komme her og snakke med mig. Selvfølgelig. Det var hyggeligt. Så var det det. Det var ikke farligt. Nej vel? Det var dejligt. Jeg tror 40 minutter eller sådan noget. Ja.